Vores udgangspunkt i forhandlingerne var jo, at vi ville have Kung Fu-isen tilbage. Den skulle være lige så stor som guldstrut. Den skulle koste en daler, og der skulle være happy hour mellem 9 og 12, altså i straks sendetid. Men vi er selvfølgelig til at forhandle med. Så lad mig spørge dig lige ud nu. Efter hele den her kampagne, efter vores pression, kommer Kung Fu-isen tilbage? Altså nu har vi altid lyttet til vores forbrugere og vores kunders ønsker, og derfor så har vi valgt Fresco at tage Kung Fu-isen ind igen til næste år, 1999. Hvad så i år? Det vi gør i år, det er, at de allermest ishungrende og kung fu-fanatiske Fresco-spisere, de vil kunne købe kung fu hen over sommeren hos et par hundrede Fresco-forhandlere, som vi vil udnævne til kung fu-dealers.